For jeg vil gerne have lov til først at præsentere, hvem Martinus egentlig er. For at helt forstå det, han siger, er det en nødvendig baggrund at vide, hvem det er, der siger det. Og Martinus er dansk. Han er født i 1890 i Nordjylland i Sindal. Og han er født under vilkår, vi i dag kan betragte som meget fattige. Hans forældre kunne ikke have ham. De var ikke gift, og han blev opdraget som plejebarn hos noget familie. Og allerede som 12-årig måtte han ud som hyrdedreng. Hans uddannelse, ja, først gik han i skolen hver anden dag, og så lærte han også noget, da han gik til konfirmationsforberedelse. Og endelig, så blev han som voksen uddannet som mejerist. Men det var ikke nogen boglig oplæring, han på den måde fik. Det, som adskiller Martinus fra alle os andre, det var noget, der skete ham, da han var 30 år gammel. Der var han ude for en stor åndelig oplevelse. Han følte sig løftet til et vældigt overblik over tilværelsen og til en enhed med det guddommelige. Og det var for ham en indvielse, en åndelig fødsel, kan man sige, der for altid åbnede hans intuitionsevne, og det er det, man også kunne kalde hans seerevne. Og fra da af kendte han svarene straks inde i sig selv på alle de store mysterier i livet, som filosoferne og almindelige mennesker har spekuleret over, hvorfor er vi i grunden her på jorden, hvad sker det, når vi dør, hvor kommer vi fra, alt det vidste han, og han vidste det straks, når han stillede sig den slags spørgsmål. Men så kom der bagefter noget, som tog lang tid. Og det var dette, at få disse ting, han så vidste, formuleret, få det kædet sammen, få det analyseret ud i forklaringer, i ord, i tekster. Og derfor kalder vi alle Martinus' tekster for hans analyser af tilværelsen, hans beskrivelser af tilværelsen. Først lavede han nogle tegninger, som han farvelagde. Det er hans symboler, og dem skal jeg bruge to til det foredrag, så I får se to af dem i dag. Og senere hen fik han det ned i nogle tykke bøger, han skrev. Der er 7 tykke bind af det, han der hedder Livets Bog. Og så er der andre bøger, hvor jeg nogen sikkert er med herovre. På Grethes bord har du. Er der i grunden nogen, Martinus Bøtte? Det kan jeg slet ikke sagt, at der var. Der er en enkelt af de små bøger, som er med her, man kan se. Og ja, og en litteraturfortegnelse over alle de bøger, som hører med i hans værk, som til sammen er kaldt det tredje testamente. Og hvorfor det hedder det, det vil fremgå af det, jeg fortæller om lidt. Han nøjes ikke med at beskrive livet og analysere det. Han viste os, hvilke lovmæssigheder, der findes i den åndelige verden, i livet. Og han viste os også, hvordan vi selv kan følge med i det. Kan nå frem til, at det han siger, det synes vi kan komme til at passe med det, vi selv har oplevet i vores eget liv. Med det, vi ser i naturen omkring os. Og dermed får vi en mulighed for at se, at der er overensstemmelse mellem oplevelserne og det, han forklarer. Og allervigtigst er det nok, at vi får lejlighed til at se, at det passer med, at hele tilværelsen er indrettet med den største hensynsfuldhed og hensigtsmæssighed og kærlighed. Og når man studerer Martinus' analyser og bruger analyserne på sit eget liv, så får man at se, at det, man har ellers været ked af, at man har gjort, det, man synes var spildt eller overflødigt, at det viser sig at have en helt uundværlig funktion for os. Og det, vi har betragtet som noget, der skete helt tilfældigt, det viser sig at følge livets love ganske nøje. Og en anden ting, som også har stor betydning, det er, at det, vi ser omkring os som uretfærdighed i livet,
uretfærdighed i verden. Det viser sig, når vi ved hjælp af analyserne får distance nok til det, får et overblik over livet i et større perspektiv, så kan vi også der finde den største retfærdighed. Det Martinus lærer os bliver en videreførelse af, hvad det nye testamente rummer, altså hvad Jesus har lært menneskene om næstekærlighed. Og Martinus' analyser giver så en logisk forklaring på, hvorfor vi skal elske vores næste, hvorfor vi skal blive næstekærlige. At det er vejen ud af den situation, hvor livet ikke vil lykkes for os. På den måde bliver Martinus' analyser til en kærlighedsvidenskab. Og det er fordi, det kan betragtes som en videreførelse af det, Jesus har sagt, at han så har kaldt det det tredje testamente. Det er det, der ligger i det. Her slutter jeg introduktionen om Martinus. Og som I lavede mærke til, var der ikke ret meget om hans egen person. Den holdt han selv i baggrunden. Det var hans værk, det han har givet menneskene af forklaringer, som der er det vigtige, mens hans egen person var noget, som han trak helt i baggrunden. Men det er der til gengæld heller ikke nogen hemmelighed, hverken hvordan det skulle så ud, eller hvordan hans liv har formet sig. Men nu tilbage til emnet for i dag, som er livets love. Tænk nu, hvis vi var med i et spil, et meget vigtigt spil med livet som indsats, uden at kende reglerne. Jamen, det kunne gå grueligt galt. Jeg har kun set en ting, der er endnu værre. Det er, hvis man tror, man kender reglerne og spiller efter det. Og så i virkeligheden er reglerne lavet op og er helt anderledes. Og den situation er netop den, vi tit er i livets love, i livets spil. For man sidder tit tilbage og fatter ikke, hvorfor dette lige skulle ramme mig. Hvorfor var det lige mig? Hvorfor var det lige os, det skulle gå så galt for? Og det er det samme som, at man fortvivler og protesterer over, at livets regler ikke er retfærdige. At det ikke går for sig, som det burde gå. Og de gamle regler, som vi som regel spiller efter, de lyder nogenlunde sådan her. Hør, du må lære at slå fra dig. Du må sætte dig i respekt. Og det der, det skal du ikke lade sidde på dig. Nu må du give ham en lærestreg. Og i den side af vores tilværelse, der har med pengene at gøre, ja, men der er jo en værd af sig selv nærmest. Hvordan skal man ellers få en god handel i stand? Sådan er forretningslivet jo. Og alt dette om at være den stærkeste og den, der står først, det er ikke bare nogle talemåder. Det er faktisk udtryk for et livsanskuelse. Der hvor man ser livet som en stor konkurrence om at tilkæmpe sig de bedste positioner. Jeg har i mange år arbejdet i skolevæsenet, og det udtrykte forældrene meget tit på den måde, at de sagde, at mit barn skal i hvert fald ikke høre til taberne. Altså, særligt når vi ser på vores forestilling om, hvordan det skal gå vores børn, så kan vi se, at mange af vores tanker kører efter den gamle regelsæt. Og når man ikke ved bedre, når man altså ikke kender Martinus' analyser, vil jeg sige, så kan man da godt få de gamle regler bekræftet rundt omkring i tilværelsen. Når man ser tv, jamen, så er det jo tydeligt, at det er den stærkeste part, der går af med sejren. Og det er den med de bedste våben, eller den rigeste, eller mest aggressive, der går ud af alle konfrontationer. Nej, det er ikke 100%. Der kan jeg komme i tanke om Tjetjenien. Der var det jo Rusland, der var den stærkeste part, men det var da ikke dem, der vandt. Men de få ting, jeg kan komme i tanke om, hvor det ikke bekræfter reglen, jamen, det er så netop undtagelserne, der bekræfter reglen. Sådan kan man godt aflæse verden eller naturen. Måske tror vi alle sammen lidt på, at det forholder sig nok sådan.
at både når man er stærk og velhavende, kapteret, så bliver man løbet over ende. Hvis det nu kun var den opfattelse, der rådede, så ville vores civilisation for længe siden være gået mod den største forråelse. Men der har været en modkraft. Der har hele tiden været en påvirkning, der trak den modsatte vej. Altså en opfordring til at hjælpe og beskytte den svage, til at tilgive sin fjende, eller at hæve sig. Og den opfordring til mennesken er jo kommet fra en kant, hvor man gerne vil stå så godt. Altså en kilde, man har meget, meget stor respekt for. En kilde, som i nogle dele af verden bliver kaldt for Allah, i andre dele af verden Jesus eller Kristus. Altså de humane religioner, som Martinus kalder både buddhismen og islam og kristendommen for, det har været en modkraft mod forrådelsen. Martinus sætter streg under den lignelsen om den barmhjertige samaritan. I ved, den, hvor manden fra Samaria satte alt sit eget til side for at hjælpe en nødlidende. Han gjorde det, selvom denne nødlidende var et helt andet folk. Den historie, siger Martinus, og synes også godt, vi kan se, har faktisk påvirket menneskene i den måde, vi har indrettet vores samfund på, i vores lovgivning, og også i alle de nødhjælpsorganisationer, måske allerførst kom med Røde Kors, som en konsekvens af den holdning, der er beskrevet i lignelsen om den barmhjertige samaritan. Og selvfølgelig har det ikke bare været den lignelse, men det har været hele den undervisning, vi har fået fra kristendommen, og andre nationer har fået, eller andre dele af verden har modtaget af deres religion, deres humane religion. Jeg så for ikke så længe siden i fjernsynet en interview med en muslim. Det var et medlem af det, som kalder sig fædregruppen. Der er på Nørrebro i København en samling af unge anden generations indvandrere, som man kan være nervøs for, er i gang med en kriminel løbebane. Og derfor havde fædrene til dem sluttet sig sammen, og de gik så og talte med de unge, og kom i snak med dem og påvirkede dem. Og det jeg så i fjernsynet, det var så, at en af disse fædre blev spurgt om, hvad siger I grunden til de unge, når I vil påvirke dem? Og han svarede, at vi siger til dem, har du tænkt over, hvad du vil forklare alle, når du skal redegøre for dit liv? Hvad vil du sige til alle om det, du gør nu? Og det, forklarede faren, har en stor indvirkning på disse unge. Da han sagde det, så kunne jeg se, at hvis jeg havde sagt sådan til unge kriminelle danskere, så tror jeg ikke, det havde haft nogen virkning. Ikke den virkning, jeg havde tænkt mig. Men han sagde her, at det havde stor virkning på deres unge. Dette, at man skal stå til regnskab for både, påvirker altså i en retning til, at man bliver mindre kriminel i dette her tilfælde, og mere egnet til at leve i samfundet. Og den modsatte, den at man vil konkurrere med de andre, at man skal prøve at blive den stærkeste. De to opfattelser går sådan mod hinanden, så det har altså været et problem. Hvordan skulle et menneske i sit liv rumme begge de to? Hvordan skulle man egentlig forstå det? Og det har mange forfattere og filosofer beskæftiget sig med. Og for nylig har jeg læst bogen af Selma Lagerlöf, der hedder Jerusalem. Måske er nogen af jer set filmen, der var derfra. Og der tager hun netop det problem op, når hun lader missionæren sige til den svenske bondemand. Nu står der jo skrevet, at om nogen slår dig på den ene kind, skal du også vende den anden til. Og vi skal ikke sætte os op imod det onde, og meget andet af den slags. Og det er alt sammen noget, som ingen kan overholde. Hvis du prøvede på det, så kom folk og tog både din mark og din skov.
De vil stjæle dine kartofler og bære dit korn bort i sække på ryggen. Ja, de vil som end tage hele gården fra dig. Men så har vel sagtens Kristus ikke ment noget med det hele. Han har vel kun stået og snakket ind i vejret. Jeg har prøvet at leve efter loven. Og ved du, hvordan det endte? På den tid arbejdede jeg på en fabrik, og da kammeraterne opdagede, hvordan jeg var, så lod de mig først tage en del af deres arbejde. Så tog de min plads fra mig, og til sidst skød de skylden for et tyveri over på mig, så jeg kom i fængsel. Da jeg kom i fængsel, opdagede jeg, at det var ikke så svært at være kristen, hvis man bare var alene, og der ikke var nogen medmennesker omkring mig. Men så faldt det mig ind, at det med at føre et retfærdigt liv, uden at blive forstyrret af andre, det var som når en mølle står ganske tom og snurrer rundt uden korn mellem stenene. Når Gud har sat mange mennesker på jorden, er det vel for, at de skal være hinanden til støtte og ikke forstærke. Og så fortæller missionæren videre om, hvordan da han var kommet ud af fængslet, gik han til en kammerat og spurgte, om han ville hjælpe ham med de her foretagende og prøve at leve efter lovene. Og når de var to, så gik det bedre, og senere var der flere, der sluttede sig sammen med dem, og de dannede et lille samfund. Og nu når vi frem til kernen i den bog, til man lærer at løbe fra skrevet om Jerusalem, hvordan dette lille svenske samfund også dannede sådan en lille missionsenhed af bønder. Men samtidig beskriver hun jo, at den gik ikke, som den skulle have gået. Det blev ikke. Der var en stor ting, som ødelagde meget for dem. Der var nemlig indbygget en konflikt med omgivelserne. Venskaber, de revnede, sådan så gamle venner aldrig kunne ses mere, hvis den ene var med, og den anden ikke var med. Fordi der ikke var med, det måtte være djævelens børn. Og de ville forstyrre det hellige i at leve efter loven. Og hvordan klarer man den der indbyggede konflikt? Ja, det er egentlig meget af det, Martinus' analyser handler om, og som vi skal beskæftige os med i det foredrag her. Så selvom menneskene gennem tiderne altså ikke rigtig har fundet ud af, hvordan man på en gang skal praktisere kærlighed eller forstå sammenhæng, så er de to kræfter mod hinanden, den der kom fra religionen og den der kom af den daglige livs kamp, de har holdt en nogenlunde balance indtil vore dage. Men nu er den ene af de to kræfter ved at vige, og det betyder, at religionens kraft er ved at svinde, og den har slet ikke det samme tag i os, som den før har haft. Det var det, jeg tænkte på, da jeg før sagde, at unge danske kriminelle ville sikkert ikke have reageret på dette med, hvordan vil du redegøre for dit forbud, fordi de er ikke troende mere. Man kan godt sige, at vi faktisk har fået en ny tro i stedet for den gamle. Martinus kalder materialismen for en tro. Også på, at det er det fysiske, det er det materien, der er det egentlige. Og om man er materialist, så kan man jo se på fjernsynet, at når de sidder på med maskinen, som er koblet til hjertet, og denne kurve flader ud, nå ja, så er mennesket dødt, og så er der ikke mere bevidsthed der. Så er den historie ude. Og når man tænker sådan, så kan jeg se, at det er store dele af det danske samfund, der lovgives ligefrem ud fra, at sådan forholder det sig. Det vil sige, at vores samfund er et materialistisk samfund i den forstand, at det er materien eller kroppen, der er det egentlige. Sjælen, når jeg er følelserne og tankerne, det er noget, der kun findes, så længe kroppen er der, så længe hjernen fungerer. Og den nye tro, materialismen har, skal også sine, man kunne godt kalde det, fire evangelister. Jeg synes, man kan nævne Newton og Darwin og Marx og Freud,
som nogen, der har haft stor betydning i vores samfund. Newton, der har forklaret os og vist os om den fysiske verdens love. Og Darwin, som jo har beskrevet arternes oprindelse gennem kamp, gennem indbyrdes rivalisering og kamp, sådan så det er de bedst egnede, der kunne overleve, og op på toppen af den pyramide havnede så vi mennesker som dem, der var de stærkeste. Og Marx, som jo beskriver det ideelle samfunds dannelse gennem klassekampen, skal vi nå derfrem, og gennem proletariatets diktatur. Og endelig Freud, der jo har beskrevet den menneskelige hele som en udfoldelse efter lystprincippet, så langt vi kan slippe afsted med det. Og i alt dette materialisme, der er der ikke nogen modkræfter intet mod forrådelsen, mod udfoldelse af egoismen. Man kunne godt sige tværtimod. Hvis man overfører darwinismen på samfundet, så får vi det, man kalder social darwinisme. Og jeg har set Niels Frøjlund fra fjernsynet sidde og gøre op, hvordan den uge var gået, og han nævnte, at i hans øjne er socialdarwinismen ved at brede sig i det danske samfund. Sådan anskuer han os, sådan anskuer han samfundet. Og socialdarwinismen, det vil sige tanken om, at samfundets tog skal køre hurtigere og hurtigere, og de bagerste, som falder af i svingen, ja, det var bare kedeligt, men vi er jo nødt til at fortsætte. Vi kan ikke bygge på de svage, vi har ikke tid til at samle dem rigtigt op. Det er social darwinisme, som igen støtter de stærkeres overlevelse. Og det er selvfølgelig noget meget råt, meget egoistisk, hvis det breder sig i samfundet. Og det er ikke bare vores samfund, man kan være bekymret for. Jeg har lige læst om en stor indisk forfatter, der har beskrevet den indiske middelklasse som noget, der vokser og vokser. Og denne middelklasse er en samling uhæmmede forbrugere. Og det bliver mere og mere afskåret fra og ligeglade med resten af samfundet, siger han. De ligefrem opgiver at stille noget op mod al den sult og mangel på rent drikkevand og analfabetisme, der findes i Indien. Og det er særligt kaldt, når de er forbrugere, eller forbrugerister, som man kalder dem, i et land, hvor over halvdelen af børnene enten er underernæret eller fejlernæret. Man kan ikke undgå at blive opmærksom på disse store problemer. Men de synes altså, det er spildt at blive ved med at beskæftige sig med dem. Dem kan man ikke bygge på, citerer sig for at have fundet ud af. Når man kigger over verden med de briller på, så kan det godt se ud som om stor inkvisitor i Dostojevskis bog havde ret, når han sagde, hvis Gud ikke findes, er alting tilladt. Ja, så går det jo galt. Hvad skal vi så stille op? Jamen, det diskuterer mennesker i dag. Kan vi måske genopleve den gamle modstand mod egoismen? Kan kirken få større indflydelse? Kan vi gøre gudstjenesten lidt mindre stiv, eller peppe den lidt op, måske bruge moderne musik, der sådan så ungdommen tiltrækkes. Mens man diskuterer det, så vokser faktisk forrådelsen til syneladende i verden. For mange klarsynede mennesker og følsomme mennesker er det en stor byrde at se ud over verden og den udvikling, der er i gang. Det ser ud som om verden er på vej mod et Ragnarok. Og det begreb Martinus også beskæftiger sig med. Og her kommer vi til det første af de symboler, jeg talte om. Det symbol. Det symbol kalder han gennem indvielsens mørke helvede eller Ragnarok. Det, som vi her skal bruge af symbolet, er først og fremmest dødssymbolet i knokkelmanden, der sidder her og præger
ikke alene billedet her, men hele verden, som udstrækker sig, jordkloden, som udstrækker sig hernede. Og knoklemanden, eller døden, dødens symbol, er et tegn på materialismen og materialismens syn på, hvad vores liv ender med. Det ender med død, med udslettelse. Og det vil sige, den tanke om, at vores liv slutter med døden, præger mennesket. Og menneskenes reaktion i verden under dommedag, under Ragnarok, er, at de fører krig mod hinanden. Og krigen ser vi her igennem alle de store røgskyer og ilden ud over byer og land. Men også selve jordklodens reaktioner er med, når Martinus beskriver dommedag. Dommedag er simpelthen en periode, hvor også jorden flammer op og gør noget, symboliseret her i en vulkan. Men vulkanen står blot for alt det, der sker med jordkloden i øjeblikket, i form af jordskælv, vulkansk udbrud, storme og tørke og forfærdelige oversvømmelser. Martinus har også forklaringen på, hvad det er, der gør, at dommedagen sådan holdes ved lige, at det bliver værre og værre. Det er vores måde at tænke på. Det er selve dette, at vi følger de gamle regler om at komme først og være stærkest. Og når nogen gør os noget, så sørger vi for at sætte en stopper for det ved at hævne os. Og vores tænkemåde er symboliseret ved denne bue her, som er en skæbne, en hård skæbne, som rammer et menneske. Det kan være sådan et symbol for alle mulige ting, der kan ske med os. En slem rival kan komme og tage den elskede fra os. Når konkurrenter i forretningslivet kan ruinere os. Eller der kan ligefrem være tale om et røveri eller overfald. Noget forfærdeligt, der rammer et menneske. Og han bruger her den orange farve til at være symbol for alt det, som sker i dyreriget. Hele det gamle regelsæts udfoldelse, det har den orange farve, tyngdeenergiens farve, på alle hans symboler. Og her ser vi altså, hvordan mennesket rammes, og vi ser også, hvordan svaret lyder. Og svaret på, når vi rammes, er jo at tage hævn og sætte en stopper for den slags. Og derved har han altså gennem denne bue ned og bue op vist vores følgen af det gamle regelsæt. Forløbigt, det som kommer hernede af, vender han tilbage til om lidt. Men det, de analyser, der nu lå i dette, det var jo, at jo mere vi hævner os, jo mere vi slår igen, jo værre går det. Og Martinus giver os ret i den iagttagelse, at der i verden nu er en accelererende råhed og en større mængde af katastrofer end tidligere. Og denne periode kalder han for Ragnarok. Han siger, at den begyndte omkring 1914 og slet ikke er færdig endnu. Der er altså en periode, man kan kalde Ragnarok, og altså ikke som vi før måske har tænkt, at det skulle være en dag, men et udviklingstrin for menneskeheden. Det er et mørke, som samtidig hører med til vores indvielse. Martinus' analyser giver os lejlighed til at komme lidt højere op, løfte os op, så vi kan se livsudfoldelsen i noget større perspektiv. Og det han peger på er, at før mens vi gik ned og var fortvivlede i mørket, så er der et fænomen, vi har overset. Der er noget, som Højlund ikke har bemærket, når han siger, at det er socialdarwinisme, der præger udviklingen. Han har ikke lagt mærke til, at der er flere og flere mennesker, som bliver mere og mere hjælpsomme. Der er stigende antal
som vil hjælpe uden nogensinde at drømme om, hvad de skal have noget for det. Ja, de håber slet ikke på at få noget igen. Det er ikke det, der er drivkraften, når mennesker begynder nu at blive så hjælpsomme ud over jorden. Og man kan sige, specielt materialister, som tror, at de dør efter døden, døden kan jo ikke mistænkes for at tro, at de skal for at gøre det, for at få en belønning senere hen. De tror simpelthen ikke, der er noget liv efter dette liv. Og derfor handler vi altså i uegennytte. Dette at handle uegennytte, at ville give til andre, det er noget, der breder sig på jorden. Samtidig med, at råhed andre steder, blandt andre mennesker, breder sig. Dette, at der bliver flere og flere mennesker, som er hjælpsomme, uden at få noget for det, det er faktisk noget, vi skal lægge meget mærke til, for det er ubegribeligt, og det er helt uforklarligt, ud fra materialismens menneskemodel. Det kan kun Martinus analyser svare på. Han siger jo, at den materialistiske menneskemodel er forkert. Vi dør ikke, selvom vores krop dør. Vi er faktisk evige væsener, der nu er inde i en udvikling, som følger nogle principper, som vi slet ikke som materialisten havde anet noget om. Vi lever i mange fysiske inkarnationer, i mange gentagende fysiske liv. Martinus beviser ikke i sine analyser, at vi kommer igen og igen. Men han peger på alle de indicier, der er for det. Han beder os om at kigge på naturens kredsløb. Og huske på, at vi står ikke uden for naturen. Vi er en del af naturen, og vi indgår også i kredsløb. Og i naturen er der aldrig noget, som er spildt. Og det ville jo være et kæmpe spild, hvis mennesker gennem et langt liv skulle uddanne sig og samle lærdom om, og så skulle det alt sammen dø ud, når mennesket døde. Nej. Han beder os også om at se på ændringen i tænkemåde, i psyke, fra en vild mand til en civiliseret medborger. Og vi kan forstå, at det ikke kun er et spørgsmål om, at den civiliserede medborger har fået en god opdragelse. Det er et spørgsmål om en forfinelse, der er opnået gennem mange, mange liv, gennem opsamlet erfaring og dyre lærepenge, kan man sige. Og heri ligger jo nøglen til at forstå, at der er retfærdighed i tilværelsen. Vi er nødt til at have flere liv sat sammen for det enkelte menneske i rækkefølge, for at der kan blive balance, for at der kan blive retfærdighed. For ser det kun livet under et etlivsperspektiv, så er der meget, som ikke kan forklares som retfærdighed. Vi har altså været planter og dyr, før vi kom op og gå på to ben. Og fordi vi har været længe i dyreriget, så har vi været underlagt dyrerigets lov. Og det er der, man må dræbe for at få noget at spise, og man må forsvare sig, komme først. De gamle love er simpelthen udløbere af dyrerigets lov. Der skal man være egoist. Der er enhver sig selv nærmest. Det gamle regelsæt kalder Martinus for det dræbende princip. Og det er et fuldt flor i dyreriget. Det hjælper mig at forstå, hvordan dyreriget er, når jeg ser de mange dyrefilm, som køres på fjernsynet disse år. Jeg synes, dyrefotograferne er blevet fantastisk dygtige til netop at vise os, hvordan vilkårene er, når man var nede og var en løve i ørkenen. Det kan ikke nytte noget af løven for dårlig samvittighed over at dræbe det lille kid, så vil dens unger jo dø af sult. Den lov har vi altså lært meget grundigt, og den sidder i os stadigvæk. Den er tit automatik i os. Og det er altså det dyriske, der stadigvæk er i os. Det er det, der slippes specielt meget løs, når den gamle bremse på os, nemlig troen på Guds straf, når den er væk,
så slippes det gamle meget mere løs. Og her har vi forklaringen på dommedag eller Ragnarok. Men nu er vi på vej ud af dyreriet. Det er faktisk ikke mere nødvendigt at forsvare sig. Det er ikke nødvendigt at bide først. Og når vi gør det alligevel, jamen, så fortsætter vi bare det forløb, vi er begyndt på. Og det var det, som illustreres i sidste del af symbolet. Her, i den del af symbolet, hvor Martinus viser, hvordan vi lever mange fysiske inkarnationer, afbrudt af pauser i den åndelige verden, og vores sindelag er stadig det gamle, dyriske, at når vi rammes af noget, så bliver vi igen det samme mønt. Vi forsvarer os, og vi farer frem med mor og drab. Og alle de inkarnationer, hvor vi bærer os sådan ad, med det vi sender ud, vi vil med at være det samme. Vi svarer på samme måde. Vores sind er det samme. Kan man sådan blive ved i en uendelighed? Det så faktisk sådan ud igen og igen og igen. Og hvis man tror det, så passer det med det, folk siger, at menneskene har altid ført krig, og de vil altid blive ved med at føre krig. Det har man hørt sige mange gange. Men nej, siger Martinus. En anden lov, som er ny for os materialister, det er loven om energiernes kredsløb. Det vil sige, at den drabsenergi, vi sender ud, vender tilbage til afsenderen. Al energi går på den måde i kredsløb. Vi sår og vi høster. Og det vi høster er det samme som det vi såede. Indtil vi har lært det nye regelsæt at kende. Det nye regelsæt, de nye spilleregler at kende. Og når det er sagt, at vi skal være mod andre, som vi ønsker, de skal være mod os, så er det en afsløring af livets love. Hvis vi ønsker kærlighed fra andre, jamen det første, vi må gøre, det er at udsende kærlighed mod andre. Hvis vi ønsker opmærksomhed, jamen så må vi give opmærksomhed til andre. Og alt det, vi så bedags, vi nu sidder i, alle de lidelser, vi møder, det er resultatet af, at vi selv har sendt lidelser ud mod andre. Og på den måde kan man sige, at vi er inde i en høsttid i øjeblikket som menneskehed. En høsttid, som er helt nødvendig for, at vi kan komme videre. For al den smerte og al den lidelse gør noget ved os. Vi bliver mere følsomme. Og det er en følsomhed, vi tager med os, så den vokser fra liv til liv. Vi kan selv mærke det. I kan prøve at gå tilbage i jeres begivenheder, der har ramt jer i livet, og se, at der er mange ting, man ikke kan være med til. Der er meget, man siger, nej, det der, det vil jeg ikke være med til mere. Det der, det kan jeg ikke få mig selv til. Det der, det kan jeg ikke nænde at gøre. Jeg vil ikke. Og det er grunden til, at flere og mennesker bliver hjælpsomme og kærlige, uden at have noget til. De er blevet mere følsomme, også på andres vegne, og derfor vil de gerne lindre, de vil gerne hjælpe. Det er denne side af os, den humane side, der skal sætte en ende på krigen, en ende på Ragnarok. Men den gamle religion, troen, den beskriver Martinus som en tro uden indsigt. Den hviler på vores instinkt, og den er på vej til at svinde bort. Den kan ikke genopleves, siger Martinus. Og det ser jo ikke rigtig godt til at passe i øjeblikket. Jeg synes, der er flere mennesker, man hører om, som bliver religiøse og begynder at gå i kirke igen og melde sig i folkekirken. Jeg hørte forleden dag, at der er flere, der melder sig ind, end melder sig ud i dag af folkekirken. Men også det fænomen har Martinus allerede, da han skrev bøgerne, livets bog i 30'erne, det har han forudset og sagt, jo, som en kortvarig søgen kan mennesker vende tilbage, eller prøve at vende tilbage til kirken. Og det er at betragte som en art hjemlængsel.
Selve evnen til at tro uden forklaring, det findes ikke længere i det moderne menneske, som for længst har sluppet tro og er blevet materialist. Derfor er det ikke kirken og religionen på den måde, der skal redde verden. Men for mig har det været en meget ny tanke og en meget stor lettelse at vide, at det jeg ser i verden, det er Ragnarok, der udfolder sig, er et led i en større plan, et nødvendigt led i menneskenes udvikling. Sådan må det være. Vi må have udfoldet det sidste dyreset i os, og det giver selvfølgelig nogle erfaringer og nogle ledelser, og på den måde skal vi lære at styre efter de nye regler. Og uden det store opgør, vi i øjeblikket er midt i og er vidne til, og som vi måske føler meget stærkt, så kommer der ikke nogen ny menneskehed, så kommer der ingen varig fred. Jeg sagde i indledningen, at man tit kunne finde paralleller i sit eget hverdagsliv eller i naturen. Og kan vi også finde noget, der ligner Ragnarok der? Jeg synes, det er det samme, som det sker, når vi er børn. Så længe vi er børn og ganske unge, så er vi under forældrenes opsigt. Og man kan sige, som menneskehed er vi under religionens hånd. Men en dag er vi blevet unge mennesker, som skal ud og prøve at stå på egne ben. Forældrene er nødt til at lade os gå selv. Vi må prøve at gå i byen alene eller sammen med kammeraterne. Og det er hårdt at se på. Jeg har selv et barnebarn, som går hjemmefra, og jeg synes, sikke meget, der kan ske med hende. Hun har jo ingen livserfaring endnu, og vi prøver at give hende nogle gode råd. Men der er virkelig mange fristelser. Der kan begå så mange dumheder, når de unge skal ud på egen hånd. Men selvom det kan give knups, så ved vi godt, det er nødvendigt. Det er et led i den unges modning til at blive et voksent og ansvarligt menneske. Vi kan ikke have mor i skørterne hele livet. Og sådan kan man jo også se på menneskeheden og sige, at vi er måske også i puberteten i øjeblikket, når vi udfolder os. Og det giver mange knups. Det giver lidelser og sygdomme. Men selvom vi dør af sygdommene, så ved vi jo nu, at det kun er tilsyneladende. Vi kommer jo igen og igen. Og til sidst, så kan vi. Menneskeheden opsamler i denne tid viden og erfaring og bliver mere og mere følsom. Og denne følsom har hver enkelt menneske og derfor også menneskeheden med sig fra liv til liv som en medfødt personlighed. Personligheden eller talentmassen eller tilbøjeligheder. Jeg har selv haft 5 børn, og selvom de jo var af samme arvebank, kan man sige, og fik nogenlunde samme miljø, så var de så vidt forskellige, at jeg har aldrig været i tvivl om, at de havde hver sin medfødte personlighed. Og det er denne medfødte personlighed, der ændrer sig fra liv til liv, så der bliver mere og mere, vi ikke vil være med til, og flere og flere nye ting, vi får lyst til. Blandt andet dette, som er ganske nyt i menneskehistorien. Menneskehistorien, at man vil hjælpe til at yde noget, bygge op for andre, uden at kunne få noget for det, eller noget ud af det selv. Dette nye, at vi skal ændre og spille efter andre regler, har Martinus et andet symbol over. Og hvis det er første gang, man ser symboler her, så kan man drage nytte af, at der er mange ting, der går igen fra det ene symbol til det andet. Vi kan stadigvæk se den samme skæbne, der rammer det enkelte menneske. At det er en ubehagelig ting, der sker, at det er noget rædsomt, der sker, det fremgår igen af den orange farve, som er dyrerigets farve. Men det nye her er, at vi har prøvet, at vi har lært, at vi har øvet os i at spille efter de nye spilleregler. Og vi svarer igen på en helt ny måde. En måde, som er karakteriseret ved den gule farve, som hos Martinus står for menneskelighed
humanitet og følelsesenergi. Og den nye måde at svare på udspringer af vores større indlevelsesevne i, hvordan andre mennesker har det og føler det og er. Og derfor, når nogen gør noget ved os, så vil vi gerne forstå dette andet menneske. Og vi forstår ham, at ud fra den viden, dette andet menneske havde, den livssituation, han var i, kunne han jo nok ikke handle anderledes, selvom det gjorde ondt på mig. Og den forståelse, vi har for andre mennesker, er baggrund for, ja, dernede fra, hvor jeg kan sikkert ikke se det, men i stedet for et svært, er der nu to hænder, der mødes som symbol på venskab mellem offer og bøde. Og denne er kommet ind i vores liv. Her var det, vi så på det andet symbol, at vi svarede igen efter den gamle opskrift, de gamle love. Men langsomt kommer den nye farve ind i vores sind, og vores væremåde ændrer os ganske langsomt til, at vi pludselig en dag nu kan det med at svare på den nye måde. Og den dag vi kan det, der må vi se, at der skilles skyerne ud over jorden, og i stedet for krigen, så bliver det nu en solskinsverden, vi kan opleve her. Og her først kan vi se, at Kristus kommer frem på symbolet, og det vil sige, at det er Kristus siden i mennesket, der er kommet frem. Den rigtige menneskelige reaktionsmåde har vi nu kommet frem til her. Ja. Men når vi sådan skal til at spille efter de nye regler, når vi sådan, så må vi jo forlade det dræbende princip. Og det betyder, at vi kan ikke længere heller dræbe hverken andre mennesker eller andre dyr. Og når jeg siger andre dyr, har jeg jo lov til det, for jeg har lige talt om, at vi selv endnu befinder os i udklangen af dyreriget. Så andre dyr må være det mest beskedne udtryk, jeg kan bruge om dem. Og allerede dette, ikke at være delagtig i drab på dyrene, det vil sige ikke være med til at købe kød og spise kød, det er jo meget svært for os mennesker i dag. Vi har nogle stærke vaner og nogle indforståeligheder med hinanden om, hvordan man fester, og hvordan man hygger sig, og hvordan man får rigtig god mad, som smager godt. Og det er noget, vi først ganske langsomt er nu på vej ud af. Vores spisevaner vil langsomt ændre sig, og Martinus vil se, at efterhånden, som vi udvikler os, vil vi forlade dette at spise kød. Ikke nu og ikke her. Og tænk, så vil jo hele landbruget gå rabotus. Sådan er det ikke meningen. Alle de steder, hvor vi dræber hinandens livsglæde eller ødelægger muligheder for livsudfoldelse for hinanden. Og det kan vi stadigvæk gøre på mange, mange måder i dagliglivet. Både økonomisk og ved at blive vrede og straffe hinanden, ved at tale ondt om hinanden, ved helt ud i at tænke ondt om hinanden, er det faktisk det dræbende princip, vi folder ud. Og når vi forlader det dræbende princip, så er vi jo nødt til at have et nyt princip. Og det skal så være næstekærlighedsprincippet, eller, som Martinus også kalder det, gaveprincippet. Og under dette princip sammenfatter Martinus alt næstekærligt væremåde. Vi skal frisætte næsten, slippe de bånd, vi har på hinanden, og hjælpe, glæde og lindre, hvor vi kan komme afsted med det. Det er der mange af os, der allerede nu gerne vil, men vi slipper ikke altid lige godt fra det. For det er faktisk lidt af en kunst at gribe det rigtigt an. Der er så mange faldgrupper, så meget andet, der kan komme ud af vores anstrengelser. Den første og mest oplagte, og den jeg selv har været dybt nede i, det er det, at man vil gøre andre næstekærlige. Det kan man ikke. Det eneste menneske, man kan arbejde med på denne måde, er desværre ikke selv. Og når vi så må begynde på det arbejde, så lover Martinus os, at så er det jo noget nyt, vi sender ud.
når vi kommer i gang med at respektere andres ret til at gøre deres egne forandringer, deres egne erfaringer, og når vi træder lære og træder lidt tilbage og lader andre komme til, jamen så er der også en ny energi, vi sender ud, og så vil vi også modtage en ny lyst, og den bliver så mere behagelig. På den måde er vi medskabere af vores egen skæbne. Det vil sige, at vores nuværende tænkemåde og handlemåde, det bliver jo afgørende for, hvad vi senere skal møde. Jeg hørte forleden dag i radioen en udsendelse, der hedder Millennium, der op til år 1000-skiftet. Og der var der en, der sagde noget, så jeg spidsede øret, og fuldstændig som jeg læste Martinus, han sagde, vi er den første generation, der har indflydelse på vores egen skæbne. Vores handlemåde bestemmer, hvordan jorden bliver at leve på. Jamen, det var bare klimaforskerne, der sagde sådan. Men det ligner jo meget de samme erfaringer, som vi får gennem analyserne. Det er de tanker, vi efterhånden vil se gør sig gældende mere og mere. Nå, det kunne jeg jo tage på ordet. Og så kunne jeg måske sige sådan her, prøv at følge den tankegang og se, hvad der er i vejen. Når jeg siger, jamen det var da dejligt. Jeg har ikke spor lyst til at være syg, eller få en af de der røde morbide i hovedet. Så nu vil jeg lave mig en god skæbne. Jeg vil kun udsende positiv og kærlig energi fra nu af. Hvad er der i vejen med den tankegang? Ja, jeg tror, jeg lægger op til en stor skuffelse. For der er det i vejen, at ingen mennesker, selvom man vil nok så meget, kan rykke sig frem fra at være, når jeg er 14 år, til at blive 20 år. Man kan ikke rykke sig frem. Vi er nødt til at følge en naturlig vækstproces, en læreproces, også i vores eget liv, hvad det angår. Og der er mange forhindringer for os at overvinde. Den første forhindring og største, det er jo den, at vi slet ikke endnu ved, hvad det kærligste er. Hvor er den kærligste udvej i det dilemma, vi bliver stillet i? Vi ved det ikke endnu. Jeg har for eksempel tit været stillet i den situation. Skal jeg gribe ind her, eller skal jeg lade dem gøre deres egne erfaringer? Eller med min gamle mor, skal jeg presse på, hvor hun kommer på plejehjem? For at undgå ulykker, eller skal jeg støtte hende i at kunne blive hjemme? Jamen, der er en massevis af den slags situationer, hvor vi bare må følge dette, at vi gør det så godt vi kan. Vi gør det i den bedste mening. Og der er lige udkommet en bog, som netop hedder I den bedste mening. Den er skrevet af socialrådgiver Tine Bryn, om hvordan man i den bedste mening i 1951 sendte en flok grønlandske børn i skolestartens alder, altså på 6-7 år, til Danmark et helt år, hvor de skulle lære dansk. Og så skulle de komme tilbage for rigtig at kunne dansk og komme fremad og trække andre deres landsmænd ud af isolationen og fattigdommen ved at kunne uddanne sig og kunne inspirere. Jamen det er da den bedste mening. Her er der netop tale om hjælpsomme og offervillige mennesker. Og der har vi set nogle skrækkelige resultater, der kom ud af det. At de mennesker er flere døde af selvmord, og de forstod ikke, hvorfor de skulle sendes afsted. Og de kom aldrig hjem igen, men havnede på et børnehjem. Selvfølgelig for at holde deres dansk ved lige. De kunne ikke sendes ud på udsteder, hvor der ingen danske mennesker var at snakke med overhovedet. Og netop derfor kalder hun sin bog i den bedste mening. Og det er et tydeligt eksempel på, at den slags gør vi stadigvæk tit. En anden forhindring er det, at vi hænger som en fast i de gamle vaner. Altså hissigheden løber jo af med os, og egoismen, den bliver hele tiden en bremse, der kun meget langsomt kan overvindes. Ifølge Martinus' analyser, skulle man slet ikke kunne blive opfyldt af selve lidenhed. Men vi kan mærke det. Jeg har selv været ude for det for nylig. En lidt grov afvisning af mig. Og så står jeg der, eller
Nej, der var nogen, der så det, men jeg fik faktisk forurettelsens tårer i mine øjne. Men det var jo en oplevelse, jeg var helt glad for. For samtidig med, at mine følelser altså reagerede efter det gamle mønster, og jeg fik selvmedlidende tårer i øjnene, så kender jeg jo analysen og ved, at det, der skete mig, det er noget, jeg selv har sendt ud. Det er noget, jeg skal bruge i min udvikling, og de mennesker, der gjorde det måske den bedste mening. Så der er slet ingen grund til at være selvmedlidende mere. Og dog falder vi ned i det, fordi følelserne, de er ikke sådan at få slet med. De er langsommere reagerende, end vores hoved er, når vi lærer analyserne. Så allerede som Paulus sagde, det er ikke vil, det gør jeg. Og det jeg vil, det gør jeg ikke. Det er også noget. Så jeg tror, vi skal indstille os på, for ikke at blive skuffet, at være lidt mere beskedende. Det var ubeskedent at sige, fra nu af vil jeg kun høste det gode, for jeg vil kun så det gode. Vi ved, at vi skal møde mange ubehagelige ting nu. Vi kan ikke nu og her ændre os selv, og dermed vores skæbne ret meget på én gang. Men der er et andet område, hvor Martinus peger på, hvor vi straks kan gå i gang, og hvor vi faktisk kan ændre vores skæbne. Vi kan øve os i at tage imod ubehagelighederne på den der måde, at vi prøver at acceptere de lidelser, som vi uundgåeligt render ind i, som noget, vi har brug for at komme fremad, som noget, der er nødvendigt. Vi havde åbenbart nogle kanter i os endnu, som skulle slibes af. Og hvis vi nu kan opfatte det som en opgave, vi skal løse lidt bedre, end vi løste den sidste opgave, vi fik, kan det være sådan, vi skal møde det, så kan vi også til sidst blive eksperter i skæbnemodtagelse, siger Martinus. Og det kan føre til resultater allerede efter kort studium af Martinus' analyser. Vi kan ikke ændre skæbnen, men vi kan lære at tage bedre imod den, den bliver ubehagelig, når den nu kommer. Og hvis vi har øvet os på det, så kan vi bevare balancen. I kunne se der, hvor jeg fik tårer i øjnene, det var jo ikke så længe, før man kan grine af det. Og der, hvor man føler sig forurettet og arg og vred, jamen tiden, der går inden man lærer af det og kan gennemskue sig selv, den bliver lynhurtigt kortere og kortere for hver gang, man klarer det. Så man kan bevare sin ligevægt og sin glæde ved livet, uanset hvad der møder en. Martinus siger selv om noget om dette med livets love. Og det siger han mange steder i sit værk, taler han om det emne, jeg har fremme her. Men her, der har jeg citeret fra den nye verdensimpuls. Jeg vil gerne læse et lille stykke, hvor han skriver netop om det i en artikel. Han siger, man kan virkelig bandlyse alt ufred fra sit eget væsen. Og det er tåbeligt at tro, at alle andre også skal opfylde loven for tilværelsen, for at vi kan blive lykkelige. Menneskene står ikke på samme udviklingstrin. Der vil endnu en tid være mennesker på jorden, der ikke forstår det, og derfor løber rundt i krigens sfære og skaber deres egen helvede. Men der findes millioner af mennesker, som er langt fremme i udviklingen, og de kan begynde at forstå intellektualiteten bag ved livet og naturen. Det vil sige, de love, at hvis overholdelse det fuldkommende liv er et resultat. Han slutter med at skrive åndsvidenskaben eller kærlighedsvidenskaben, der giver oplysning om loven for livet, vil med tiden blive til en hjælp for millioner af mennesker til at lære at få herredømme over deres eget selv. Så det kommer til at vibrere i kontakt med universets grundtone, til gavn og glæde for helheden. Det vil tage sin tid, men det har stor betydning, at nogle mennesker er begyndt allerede i dag. Det er stort. Og det gør jeg også. Thank you.
kuglepen, for du har den, det var nok dobbelt så stor som en kuglepen. Kan man var det på det her? Du har et spørgsmål, om du synes, det orange tag var dobbelt så stort som det gule. Hvordan? Lige på det ene. Om man der kan... Nå, altså inkarnationen og så mellemrummet. Yes. Nej, det tror jeg ikke, man kan lægge noget i. Så Martinus siger, at som en tommelfingerregel, så er man lige så længe i den åndelige verden, som man har været inkarneret i fysisk. Men det er i øvrigt forskelligt fra menneske til menneske. Det eneste, som hele tiden driver os fremad, det er vores egne ønsker. Det er det, vi gerne vil. Der er aldrig nogen, der siger, så nu har du været her længe nok, nu er det ønsket. Derfor så tror jeg ikke, man skal tillægge til noget andet, når der skal være plads til at have en hel del lige på det, det symbol. Nogenlunde lige lang tid, men så kan der være så mange andre faktorer, der gør sig gennem. Er tiden den føles vel i den åndelige verden, vel? Det er et spørgsmål om tiden føles i den åndelige verden. Det tror jeg til at sige, at den føles på en anden måde. Men uden for tiden i den forstand er vi jo ikke. Fordi vi har altid en krop, selvom det ikke er en fysisk krop. Og alt hvad der er af kropslige ting, det er noget skabt, og det er noget, som forgår. Så der vil hele tiden være noget, som efterhånden ændrer sig også der. Og tiden opfattes af tid kommer af, at nogle ting ændrer sig. Så uden for tiden i den forstand er vi ikke, men tid vil anderledes opleves der. Men da jeg ikke har været der, kan jeg ikke sige noget om. Jo, men ikke for nylig. Jo, det passer jo heller ikke. Martinus siger, at vi jo er i den åndelige verden. Hvis vi sover om natten, det er noget helt andet, der er galt. Husk ikke så godt. Ja? Det her, du taler om, er man forklaring på, at der kommer flere og flere mennesker, som siger, at vi lever videre i et eller andet system? Hvorfor kommer flere og flere mennesker, og hvor kommer det fra? Spørgsmålet er, hvorfor der... Vi kan jo se, at folketallet stiger på jorden. Det vil vi være enige om, at der kommer flere og flere mennesker på jorden. Og det kan der i grunden være flere forklaringer på. Enten kan det være sådan, at den tid, vi lever i nu, er sådan, at der er så mange, der er interesseret i at deltage i det jordelige i disse spændende udviklingstider, vi er i nu. Så man måske afkorter tiden i den åndelige verden og skynder sig tilbage igen. Det kunne godt være. Det kan også være, at der er mennesker fra andre kloder, som netop trænger til og har behov for de udviklingsmuligheder, som så rigeligt er tilgængelige på jorden i øjeblikket. Så de inkarnerer på jorden her, hvor det ellers måske ikke plejer at være. Der kan være mennesker fra andre kloder, som kommer her. Og der kan være flere af dem, som... Altså, man kan måske afkorte sin tid i den åndelige verden, så flere af dem, der hører til jorden, er inkarneret ad gangen. Den med de andre kloder kunne du ikke lide, vel? Nej, det kunne du ikke. Jeg tror, vi har et symbol, at den hedder Guds ånd over vandet. Nej, den skal også sove lidt på den gang. Det er det første. Guds ånd over vandet. Det er det allerførste. Du vil have brillet. Ja, det er sådan en forløjning. Det symbol, Martinus har lavet, som hedder Guds ånd over vandene, hvor han viser, hvordan universet er opfyldt af forskellige kloder på forskellige udviklingstrin.
Og en af knuderne, det er vores, og det er jorden, der er tegnet ind her med en dobbeltstreg. Og der viser han forskellige udviklingsfaser, forskellige impulser, der går ind over vores knude. Han viser, hvordan der er lidt en lille smule tilbage af den påvirkning, som kom til udtryk i de rigtig gamle dage, hvor man for eksempel havde menneskeoffringer rigtig længst forbigangende tider, som er ved at dø ud på jorden nu. Men der findes jo andre knuder, kan du se, som netop er i den fase i øjeblikket. Og så er der hele den store påvirkning ind over jorden i denne, som kaldes de humane religioner, kristendommen. Og, eller det, som Martinus også kalder den gamle verdensimpuls. Og der kan se, hvordan der er knuder, som netop er i den gamle, fuldstændig i den gamle verdensimpuls. Og det kan godt være, at der netop på jorden i øjeblikket er nogle specielt gode udviklingsmuligheder, noget man kan komme til her, som er umuligt at komme til andre steder. Og der kan, det er den måde, man så kan flytte sig på, det er ved, når man skal inkarnere, så tiltrækkes man til det sted, hvor man passer bedst, og hvor der er bedst udviklingsmuligheder for en. Og så ser vi den sidste verdensimpuls, den der nu er ved at gå ind over jorden. Det er det nye, der er ved at ske i verden i øjeblikket. Det er den verdensimpuls, som ganske langsomt skal føre jorden ind i den næste fase af dens udvikling. Og der kan vi se, at der er noget, der er kommet meget længere end jorden. Det kan også være nogen derfra, som inkarnerer på jorden nu, for at være med til at inspirere og hjælpe. Det kan man sjældent godt være brug for. Men det er en ny tanke. Det var også en meget ny tanke for mig, at der findes mange kloder ud over verden, som er befolket, men selvfølgelig er ikke sådan nogen. Det er ikke sikkert, at de har næsen siddende i midten, ligesom vi har. Det kan godt se helt anderledes ud at leve på helt andre vilkår, end vi kan forestille os. Den skal man sove på. Ja? Jeg tror, vi kan, der bliver spurgt om, hvorvidt man beslutter sig for, eller man tiltrækkes, eller hvordan det er, når man vil videre altså, i udvikling. Jeg tror, vi kan bruge vores erfaring hernede fra. Når man for eksempel bliver forelsket i et andet menneske, det er ikke rigtig noget, jeg beslutter mig for, men det har noget at gøre med tiltrækning. Man tiltrækkes af måske af noget spændende, der foregår et sted, men det er ikke nogen rigtig, det er bedst at sige, men tiltrækning, det er loven om tiltrækning og frastødning. Der er andre ting, vi frastødes af, og andre ting, vi tiltrækkes af. Og det er tiltrækning og frastødning, der bestemmer, hvor vi skal inkarnere, og hvad vi drager os hen imod i vores livsudfoldelse. Både når vi er her, når vi inkarnerer, og når vi er i den åndelige verden. Loven om tiltrækning og frastødning. Så egentlig beslutning findes der ikke på det plan. Det foregår per automatik, at man tiltrækker. Det er noget automatisk, der gør, at man tiltrækkes mod et andet menneske. Det kan man ikke sige, lige på en beslutning. En beslutning kan komme med i købet undervejs. Ja, nu har jeg brændt mig så mange gange, nu vil jeg ikke gå den anden vej. Det vil jo være en beslutning, ikke? Men ellers så foregår det automatisk, det med, at man bliver tiltrukket til noget. Man tiltrækkes også til et bestemt forældrepar. Alt efter hvilke nogle tilbøjeligheder man har. Man har sine tilbøjeligheder, man har sine talenter, og der er altid et forældrepar, der vil passe til en, så man tiltrækkes til dem. Men man sidder ikke med et katalog over forældre og finder dem, der vil passe bedst. Det er ikke sådan. Det er ikke sådan helt bevidst. Det er ikke på et bevidst plan. Det var sådan, du tænkte.
den åndelige verden, og det er så en åndelig verden for alle kloger. Nej, altså jeg opfatter det sådan, men det er også noget, der står uklart for mig. I må gerne hjælpe til, hvis I kan. På netop det spørgsmål om den åndelige verden, er det en, der er som en stor fælles smeltedele for alle kloder, eller hver klode, som er for sig selv. Jeg har den opfattelse, at vores åndelige tilværelse foregår i jordens sfære. Altså i jordens åndelige lægen. Men i øvrigt så er tid og sted ikke det samme for os, når vi er i den åndelige verden. Så hvis vi skulle have ønsker om kontakt med et væsen, som er på en anden side, så kan vi nok også med det. Hvem hjælper til her? Hvem husker lidt bedre, hvor det var? Ja. Det er nok et område, vi bliver klogere på efterhånden. Ja, men det der med at komme fra en anden klode, ja. Altså vores talent, vi har vel talentkerne for at opbygge en organisme. Ja. Så de ser vel ud ligesom os, hvis vi... Ja, der er også det, der hørte for mig. Det kan jeg heller ikke helt forklare mig. Martinus taler jo netop om, at vi langsomt opbygger talenter for også at danne fysisk krop. Og når vi kommer fra en anden klode og skal inkarnere her, så må det jo være lidt svært at komme til at se lige sådan ud. Men måske er der nogen, der ligner os. Det ved vi jo heller ikke, hvordan de klarer det problem. Vi ender tit ude i sådan en lidt af noget, hvor vi tænker, nå ja, det kan vi først svare rigtigt på, når vi får kosmisk bevidsthed. Men det er jo til gengæld noget, vi alle sammen får. De dele af Martinus' analyser, vi har mest brug for, det er dem, som kan inspirere os i vores, til at tage vores skæbne, som den kommer, og kan inspirere os til at komme videre. Men man må nok leve med, at der er sådan nogle udkroge, vi ikke rigtig kan overskue endnu. Men vi kan så trøste os med, at det kan vi en dag. Ja, jeg kan godt. Du sagde, at det var en vanskelig ting for mange mennesker at gå med til, at der findes reinkarnation, at vi kommer igen. Det er det vist også. Men man kan jo sige, at først i det øjeblik, der er reinkarnation og der er karma, så går hele puslespillet op. Så først kan der komme retfærdighed i verden. Hvis ikke vi kommer igen, så står vi jo tilbage med nogle uløselige ting, med hvordan en kærlig Gud skulle kunne skabe en tilværelse for et lille barn, som kun er lidelser, og så dør det i næsten våben. Det kunne vi ikke få nogen retfærdighed ud af, hvis ikke vi kunne få lov at løfte os lidt op og se, når jamen, det er noget i et menneskes udvikling, som har skulle til for at komme videre. Så der er en kærlig baggrund. Tingene hænger først sammen i det øjeblik, vi får reinkarnationen med. Udover verden er der jo mange, der har haft fornemmelsen af, at vi kom igen i deres religioner, eller haft en tro på det. Men i den kristne religion har det jo været fraværende i hvert fald i mange år. Ja, der er noget sjovt noget med det der reinkarnation, og ja. Så fik du sige med Martinus og det der med, at man skal udvikle sig af en bedre menneske. Ja. Fordi når jeg tænker på reinkarnation, på det nu hører hjemme i det tro, så lader man dem være, altså man tager netop ikke ansvar om de svage, fordi de er selv skyld i, at de er i den situation. Ja. Det er en meget god ting, du drager frem der, fordi sådan kan man meget let se det. I Indien for eksempel har de en tro på sjælevandring, og det er ikke det samme som reinkarnation. Ikke det samme, nej. For ifølge sjælevandringen, der kan et menneske jo rykke tilbage i udviklingen. Her kan vi faktisk kun gå fremad i viden. Akkurat som vi kender det fra os to. Vi kan jo ikke pludselig tage noget af det, vi ved, væk. Noget erfaring, vi har indhentet, kan vi ikke sådan få ud af hovedet igen. Og samme er det med mennesker, der
udvikle sig fremad. Vi kan kun gå fremad i viden og erfaring. Og når et menneske, for eksempel, som man ser folk i Indien, ligger der, hvor man skriver hen over dem og siger, jamen det er hans karma, så vi skal endelig ikke gribe ind. Det er det, Martinus trænger frem som noget, der hedder, han kalder for tankedrift. For vi kan jo lige så vel sige, åh, det er denne menneskes karma at møde mig, som gerne vil hjælpe. Og hvis vi gerne vil modtage kærlighed, så må vi jo også lære at udsende hjælpsomhed og kærlighed. Så der er ikke noget i karma begrebet, som gør, at vi skal lade de andre sidde i deres egen sum. Vi skal jo netop, så langt vi nu kan, og så langt det er vores magt, prøve at hjælpe dem. Det er en selvmodsigelse at tro, at man skal lade andre mennesker vide. Det ligger jo ikke i udviklingslæren. Hvad vi skal blive dygtigere og dygtigere til, og få mere og mere, vil få mere og mere lyst til, det bliver simpelthen vores livsindhold til sidst, at kunne være til nytte og glæde for andre. Og så bliver der jo ikke noget i karma-begrebet, som gør, som byder os, at folk steger deres eget fedt. Martinus tager det netop op som et måde, vi kan snyde os selv på, altså en tankegang. Taget i sin ganske almindelige sådan hverdagsagtige betydning, der er det jo det, at dem, som man sår, må man høste, men det bruger jeg jo også i skolen og siger til børnene, jamen altså, hvis du ikke øver dig på lektien, så bliver du jo ikke klogere. Det er jo fanden. Altså, og det ligger jo ikke i det begreb, at de andre kammerater ikke må hjælpe hinanden med regnstykkerne, så må man da gerne. Altså, den, der nu ikke kan finde ud af stykkerne, må man da gerne hjælpe, selvom det jo nok var hans egen skyld, da han ikke øvede sig. Man kan godt hjælpe den anden, selvom han ikke har øvet sig. Selvom han selv har sået, at han sidder der og ikke kan finde ud af det, fordi han er på toppen af det. Så i det ganske små kender vi det jo godt, det der med, at som du så, må du selv løse det. Det forhindrer os jo ikke i at lære børnene at være hjælpsomme. Det er ikke noget, der går imod hinanden, at hjælpe andre og se, at der er en forsæt om det. Ja? Det har Martinus beskrevet. Ja, det er det. Spørgsmålet går på, om planter stadigvæk udvikler sig til dyr. Nu, de planter, vi ser omkring os på jorden. Og om dyrene ganske langsomt også udvikler sig videre til at blive mennesker. Og menneskerne til at blive mennesker. Altså, om der er gang i hele forløbet på vores klode nu, er det ikke sådan? Jo. Og der har Martinus forklaret, at der er en spærre på, og har været det længe fra, at ligesom at dyr, og er færdig med deres dyreudvikling, kan inkarnere som mennesker på jorden, som de første primitive mennesker på jorden. Der hvor jorden er ved at bevæge sig hen i øjeblikket mod en højere udvikling, der vil de mennesker ikke kunne trives på jorden. De vil ikke kunne få de gode udviklingsbetingelser, de har brug for. Der er flertal af mennesker, de er jo sådan alt for rare. Vi kan slet ikke give dem den modstand, der skal være, for at de kan komme igennem. Så de mest primitive mennesker, som er på overgangsledet, det vi samtidig kalder missing link, altså overgangsledet mellem højt udviklede dyr og primitive mennesker, er igennem lange tider ikke inkarneret på jorden. Så er det princip, jeg sagde før, at man tiltrænger til det sted, hvor man kan få sine udfoldelsesmuligheder. Og det kan de altså ikke lide. På den måde, man kan sige det, at hvis de går i børnehaveklassen, så er der altså ikke
leder adgang til skolens klasser. Her de må flytte over på naboskolen. Fordi vi skal til at have gymnasiet. Ja, selve dette med at forstå, hvad livets love er, det prøver jeg at sige, at det er ikke noget, vi kan nu og her, men det vi kan nu og her i dagligdagen, og det som vi allerførst skal prøve at øve os på, det er at tage imod på den rigtige måde. For vi kan ikke undgå, vi har alle sammen, vi er ikke færdiguddannet. Martinus siger det på den måde. Alene det, at vi er tiltrukket til jorden, det siger jo, at vi har brug for en udvikling, hvor der er smerte i landet. Vi er ikke færdiguddannede væsener, for hvis vi var det, hvis vi var færdige mennesker, så ville vi ikke være her. Så derfor kan vi godt vide, at vi alle sammen vil møde både sygdomme og andre trængsler. Men for at vi kan bevare vores balance alligevel, så er det allervigtigste, at vi bruger Martinus' analyse til at få behersket vores sind. For vores sind drejer derover, at vi tager imod på den rigtige måde. Og alene ved at tage imod på den rigtige måde, der kan vi ændre meget ganske med det samme. Der er ikke nogen, ellers får vi sådan en skubbelse, hvis vi tror, vi kan undgå, hvis vi tror, vi kan undgå vores ubehagelige skæbne ved fra nu af kun at være rare. Så bliver vi frygtelig skuffet, og så siger vi tilbage, jamen nu har jeg jo her igennem lange tider kun prøvet at være god og god. Hvorfor skal dette så ramme mig? Hvorfor skal jeg blive syg? Hvorfor skal min stilling blive blokeret? Eller hvorfor skal jeg blive fyret? Eller hvad det nu rammer os her i vores ganske almindelige liv. Så ved at kunne tage imod på en bedre måde. Og der giver Martinus os jo en masse værktøj, kan man godt sige. Der er nogle tanker, der hjælper det ene menneske, og nogle andre måder at tænke på hjælper andre mennesker. Så nu vi bliver jokket forfærdeligt over tæerne, så hjælper det nogen at tænke, nå, jeg har nok selv jokket andre. Jeg har nok selv været ude om det. Det er noget, jeg selv har sendt ud. Men det er ikke alle mennesker, der bliver hjulpet af det. For så tilføjer de, men det er så længe siden, så jeg kan ikke huske det. Så er det alligevel uretfærdigt, at det sker mig nu. Men en anden tænkemåde har vi så fået, et andet værktøj, det er at sige, jamen det menneske gør det så godt, han jo kan. Det er det, der ligger til baggrund for, at vi kan blive venner med den, som har gjort os ubehageligt. Den, som har lavet det ubehagelige for os. Dem vil vi møde. Det er dem, der skubber i køen i det helt praktiske almindelige. Det er dem, der springer os over. Det er dem, der kræver os to gange for det samme beløb. Det er helt nede i det ganske almindelige. Dem, der bringer sladder ud om os. Det er dem, der nægter at hjælpe os, når vi står og beder kænt om det. Vi møder dem jo alle sammen. Og den slags modgang er nok det bedste, som de mindre daglige, at øve sig på og tage godt imod. Prøv at sende en venlig tanke i stedet for. Nu var der på symbolet her, der blev det ligefrem kender. Det er jo ikke sikkert, at vi skal fare os op over frem i første omgang, så vi står og snakker med dem. Det er ikke sikkert, men bare den første begyndelse til noget, der kan lige til venskabet, til at blive den rigtige måde at tage imod på. Det kan jo være bare, når det der sker os, selvom det kun er en lille bitte en, selvom det kun er en, der springer over i køen, så prøv at sende en kærlig tanke efter. Den første øvelse på at gøre sådan der, i stedet for at sende en forbandelse efter. Og det møder vi hver dag,
Og det er det, Martinus kalder at gøre sig til ekspert i skæbne modtagelse. Og når man bliver det, så kan vi godt klare det, der kommer, og alligevel vælter vi ikke. Det er det, der er så vigtigt, at vi bevarer balancen selv og vores gode humør. Og hvis vi bevarer optimismen, tilliden til, at det er alligevel rigtigt nok, det sker, som det sker, det har en hensigt, der er mening i det, der sker. Hvis vi kan bevare det i os selv, jamen, så kan vi bedre klare den næste opgave, når vi bevarer balancen. Det er sådan, jeg mente det i vores daglige liv. Var der andre, et andet område, du tænkte på? Kan du få noget til? Hvordan udtrykker det psykosomatiske sygdomme, så er det overhovedet for det? Ja, det er et område, jeg slet ikke har berørt her. Det er klart, at vores krop jo er med i hele det forløb. Altså, vores næste begreb udvider Martinus voldsomt. Det er ikke alene ham, vi møder på gaden. Det er vi godt klar over. Det er ham, vi går forbi, og ham, vi møder. Han siger, at vores næste også findes i vores krop. På den måde, at hele vores krop er et univers af levende væsener, som vi har ansvaret for. Og der skal vi også prøve at være næstekærlige, det vil sige hensynsfulde over for vores krop, og tænke på vores organer, som nogen vi også skal gøre det godt for. Ved at leve nogenlunde sundt, ved at passe sengetid og ved at tænke på en måde, som fremmer velværet i vores krop. Og det passer med den nyeste medicinske forskning, at menneskets optimisme og gode humør er en vældig spore til at kunne overvinde sine sygdomme, i at kunne komme igennem det på en god måde. Der var en på Klint her i et kursus, en ældre svensker, som fortalte, at han havde lært om Martinus' analyser for nogle tid siden, og så var han blevet alvorligt syg. Og han lå på hospitalet, og både familie og personale var indstillet på, at han skulle dø. Og de havde også fortalt ham det. Men der var ingen, der kunne fatte, hvorfor han var i så godt humør. Men han havde jo læst analyserne, og var i grunden slet ikke ked af, at han skulle dø. Han var i godt humør. Og eftersom han kunne fortælle os historien, så er han altså alligevel overlevet. Og han gik så rundt og var egentlig et eksempel på, at det med det gode humør, det gør jo, at vi bedre kommer igennem både ydre vanskeligheder og også vanskeligheder i vores krop. Frank, det du tænkte på også? Ja, hvad vil du også spørge til? Ja, altså, ja. Det kan du lige så godt gøre. Jeg ved ikke, hvor du er hen. Ja. Levende væsener. Det er både vores organer og vores celler. Skal jeg vise et symbol, som jeg synes, at jeg kan bedre forstå det, når jeg ser det. Det har Martinus lavet et symbol over, så vi bedre kan se, hvad han mener med det. Det symbol hedder, nå, hvad hedder det? Livsenhedsprincippet hedder symbolet. Livsenhedssymbolet. Og der afslører Martinus, hvordan alt liv er organiseret som liv i liv i liv i liv. Og hvis vi betragter dette som os, her har vi
et jordisk menneske. Med et jeg og en skabeevne og en krop med alle organerne. Der har vi alle organerne siddende. Her kan være hjertet, og her kan være nyren og så videre. Der er selvfølgelig mange flere, der er plads på symbolet, men symbolsk er bare symbolsk antyde noget, ikke? Og så ser vi, at han har tegnet hjertet, eller hvad det nu er, organet i os, efter samme opskrift, som vi brugte på et helt menneske, nemlig et jeg og en skabeevne, og organet har min sanden også organer inden i sig, bygget op af organer, og det er de organer, vi kalder celler. Det er cellerne. Og når vi så kigger meget nøje efter, jeg ved ikke, hvad man siger helt nede på bagerste række, så er hver eneste af disse organer igen opbygget efter samme princip. Og man kan også vende op på det og sige, lad nu det der være os. Her sidder du, og her sidder jeg, nu er vi her alle sammen. Sidder vi siden af hinanden, og her også er dyrene og planterne på jorden. Så er vi organiseret i et større levende væsen. Vi er simpelthen organer i et større væsen. Hvad er det så for et væsen? Hvor er vi organer henne? Det er det i jorden. Det er jorden så. Og jorden, den er også organ i et endnu større væsen. Og det er så solsystemet. Og nu er det bare ved at begynde der. Det bliver ved og bliver ved, både opad og nedad. Livsorganisationen, alt for liv er organiseret efter princippet liv ind i liv ind i liv. Svarer det på det med, at vores organer også er levende væsener? Vi vidste godt, at organerne var levende, ikke? Vi ved godt fra lægens bord, at et hjerte kan være levende. Hjertet er levende. Men er det et væsen, et levende væsen, efter samme princip og samme opbygning, som du og jeg? Et væsen, der lever i et miljø. Vores miljø, det er jo jorden. Og alle levende væsener lever i et større levende væsen, som altså danner deres miljø. Det var som med en hjertetransplantation. Det var der også. Der vil dette levende væsen her, hvis det nu er hjertet, vores eget hjerte, som ikke er godt, det vil blive taget ud. Og så vil man tage et hjerte, som overføres til et organisme, hvor det slet ikke hører til. Det svarer til, at vi bliver transplanteret op til en anden planet, hvor vi ellers ikke havde hjemme i forvejen. Det er jo derfor, at det er så svært at få et nyt hjerte til at passe. Der er andre ting ved en hjertetransplantation. Det er et levende væsen, vores hjerte, som vi får ud på mødingen. Det giver selvfølgelig også, det er også en energi, vi sender ud, som vi må regne med at få hjem igen i nakken. Ligesom alt andet, vi gør, som er på andres bekostning, det er noget, vi selv må komme til at opleve, for at komme frem i vores udvikling og få følsomhed for andre. Så en hjertetransplantation er noget, man skal spekulerer meget over, fordi det indebærer, at man gør noget på andres bekostning. Men som alt andet, vi tit kan komme ud for, så er det noget med, at der er noget på den ene vægtskål og noget på den anden. Sådan som man hele tiden skal prøve at finde frem til, efter det, den viden vi nu har, at finde det mindste onde. Og det må vi også lære. Men det er en lidt større sag, end man egentlig tænker over, når man som materialist tror, at livet ender med døden. For det første dør vi ikke, når vi dør, og for det andet, så er det et andet levende væsen, vi handler. Vi gør noget imod, når det er det, vi er. Døden bliver mindre afskrækkende, og derfor er det mindre, man behøver at gøre for at undgå døden. Hvor man ellers som materialist må sige, at der må man gøre alt, altså hvis livet slutter med døden, hvis det kun er det fysiske, der er det egentlige, så må man jo gøre alt for at holde fast i livet. Det er med til at prøve på at lade sig fryse ned og blive
tøet op igen, som jeg har set nogle mennesker virkelig gøre. Så må man virkelig klamre sig med alle kløerne til. Og det skulle man så helst blive fritaget for, hvis man kan få fat i de her tanker. Martinus' analyser begyndte du med at sige, at stille frit til alle mennesker. Det er en gave, han har givet menneskerne, han skulle ikke have noget igen. Og man kan bruge dem, hvis man har lyst til det. Og hvis man synes, de inspirerer. Der er et sted, hvor han skriver, hvis man studerer analyserne og mærker, at det her er noget, der inspirerer mig, så er man på rette vej. Hvis man derimod synes, hvorfor er det svært, jeg forstår ikke, at mor gør det. Og det har jeg ingen fornøjelse af. Så skal man bare lade det. Der er ingen tvang indlagt i det her, nogen slags. Man kan tage dele af det, og man kan inspirere sig noget af det, og det andet ligge, til man måske en anden gang siger, man er